Hej. Mit navn det er Benjamin Madolie. Jeg er taget ud her i Bidstrupskovene, fordi at jeg skal observere nogle nye fugle, som er blevet spottet. Så hvis vi lige går lidt nedad her. Vi skulle sidde heroppe et eller andet sted. Lukas, hvad fanden laver du? Lukas? Hvordan kan du se mig? Lukas, du står jo lige der. Mit navn er ikke Lukas. Jeg er Israelanor på et hemmeligt quest for kongen af Stormwind. Hvorfor står du sådan der, Lukas? Det kan jeg ikke røbe. Jeg er stealth. Jamen, hvorfor er du i skoven? Han kommer lige om lidt. Hvem kommer lige om lidt, Lukas? Ham jeg skal slå ihjel. Der er sgu da ikke nogen. Lukas, hvad fanden har du gang i, altså? Nå, det er ikke Lukas for helvede. Jeg er Israelanor. Jamen, tror du ikke bare hellere, at du skal hjem eller et eller andet? Du spiller for meget computer, tror jeg, Lukas. Skal du med hjem eller et eller andet? Prøv at høre her. Verden er bare et 3D computerspil i rigtig god grafik. Har aldrig tænkt på, hvor mange pixels solen er? God. Lav nu være i fred for helvede. Okay, ja, vi ses, Lukas. Der kommer han! Lukas, hvad fanden laver du? Lukas, er du okay? Lukas, er du okay? Lukas? Det er en bed for helvede. Ja, vi ses, Lukas. Israelanor. Ja, vi ses, Israelanor. Ja.